Bevis for toppunktsformen. Toppunktsformen den hedder minus b divideret med 2a, minus d divideret med 4a. Og i et koordinatsystem, så har vi punkterne x og y, hvor x det hedder x er lige med minus b divideret med 2a, og y hedder y er lige med minus d divideret med 4a. Vi skal nu regne ud, at x er lige med minus b divideret med 2a. Og når vi har et minimum og et maksimum, så ved vi, at tangentens hældning den er 0. Toppunktet er der, hvor tangentens hældning er 0, så det vil sige, at vi skal løse f mærke x er lige med 0. Og vi ved, at anden grads polynomet det hedder, at f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Så nu differentierer vi og får følgende. F mærke af x er lige med 2 af x plus b. Og regneforskriften vil så hedde 2 af x plus b. Vi indsætter f mærke af x til lige med 0. Så 0 er lige med 2 af x plus b, hvor vi så får minus b er lige med 2 af x. Og derefter skal vi så isolere x, så der kommer til at stå minus b divideret med 2a er lige med x. Derefter skal vi bevise, at y er lige med minus d divideret med 4a. Vi indsætter x er lige med minus b divideret med 4a i regneforskriften, så der kommer til at stå f af x er lige med a gange x i anden plus b gange x plus c. Så vi får nu f af x er lige med a gange parentes minus b divideret med 2a parentes slut opløftet i 2 plus b gange med parentes minus b divideret med 2a parentes slut plus c. Vi tager første parentes og opløfter den i anden, så vi får følgende a gange b i anden divideret med 4a i anden plus minus b i anden divideret med 2a plus c. Og derefter ganger vi a ind, så der kommer til at stå a gange b i anden divideret med 4a gange a plus parentes minus b i anden divideret med 2a plus c. Vi forkorter nu, så der kommer til at stå b i anden divideret med 4a plus parentes minus b i anden divideret med 2a parentes slut plus c divideret med 1. Vi skal nu finde en fællesnævner, og i det her tilfælde bliver fællesnævneren for 4a. Så der kommer til at stå b i anden divideret med 4a plus parentes minus b i anden divideret med 4a parentes slut plus 4a gange c divideret med 4a. Og vi ser nu, at der kommer til at stå b i anden minus 2b i anden plus 4ac. Vi prøver lige igen. Så vi får b i anden minus 2b i anden plus 4ac divideret med 4a. Og så forkorter vi, så vi får minus b i anden plus 4ac divideret med 4a. Vi laver nu en minusparentes ved at ændre fortegnet ind i parentesen, da det skal ende ud med, at der skal stå formen for d. Så der vil komme til at stå minus parentes b i anden minus 4ac parentes slut divideret med 4a. b i anden minus 4ac er det samme som d, så vi ser nu, at der kommer til at stå y er lige med minus d divideret med 4a. Vi har nu begge punkter for x og y, og derved har vi vist beviset for toppunktsformen.